alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi Jesse med. Jeps. Jeps. Jesse, hvor er du henne? Jeg er ikke ved startstedet. Toilet City. Kommer du med? Ja, er det dig? Ja, jeg er lige her. Kom ind. Kom ind. Sådan. Please ingen andre. Okay, han dør nu bare. Det er fint nok. Han er egentlig fint nok. Ja. Yeah. Hey! Op, dreng. Hvorfor helvede hopper ikke nogen? Nå, det er slet ikke ligesom Fortnite. Ja. Community. Og forresten, hvis I ikke ved det, så det er dem, som der ser min video, så er det fordi, at Jesse er blevet addicted til Fortnite. Nej, jeg er ikke blevet addicted. Jo. Hvordan? Lad os sige, hvad er brug for en til at være addictive? At man er helt optaget af det. Det er jeg heller ikke. Jo. Hvornår har jeg sagt det? Du har ikke sagt det. Det er ikke sådan noget, som man siger. Det her var vist... Vi skal... Jeg laver en speakerman. Ja, det gør jeg. Jeg har bare sat min her. Det er smart, for så tjener man mange penge på det. Speakerman. Skal jeg lige... De tre bedre dræb nogen. Ja, så kan jeg lige putte min defense op. Din defense. Det er jo vores defense. Ikke? Jo. Der er en, der hedder Happy. Egentlig godt nok navn. Det er en bacon, som der har business food på, og som har... Jeg har set ham. Jeg synes, at min avatar ser rimelig godt ud, ikke? Ja, det gør den. Ja. Hvordan har du fået de der briller? Er de Robux? De her briller? Nå ja, dem. Jeg forstår det. Ja. Jeg kan godt lide min backpack, ikke? Ja, den er fin nok. Ja. Jeg fik den fra The Gnomesky Brothers pakken. The Gnomesky? The Gnomesky Brothers. Den pakken. En pakke, som der er gået viral. Den kender jeg ikke. Nå. Det kan godt være, at du synes, at jeg lever under en nok. Nå ja, det hedder en sten. Så ja, det har du ret i. Det gør du. Jesse? Jesse? Nå, jeg blev... Jesse, kom lige. Ja. Se, jeg hoppede lige over den der mur. Bare sådan, whoops. Hvad gjorde du? Hoppede over muren. Lad os explore her bag. Ja, lad os gøre det. What the hell? Se, der er et lille hold der. Se. Et roter. Og der var The Void. Der var det The Void. The best music for hele Danmark. Det er ikke... den bedste radio er ikke The Voice mere. Nu er det The Void. Ja. Radioen The Void. Der er ikke en skid på radioen. Ja, det er bare just pure silence. That's what you feel, motherfucker. Ja, så... Hell no. Spider toilet. Nej. Der kom... Ja, de er mega skræmmende. De render efter mig. De render efter os. Hvad for nogen kommer der nu? Spider toilets. Der kommer flere der kommer flere Noobity toilets. Det er ikke Skibidi toilets, det er Noobity toilets. Noobity toilets?
What the hell? Det der er min. Du står lidt alene. Men det elsker jeg. Det er ligesom mineral torture. There ain't no coconut, it's a giant nut. We need too much, you got a rowdy fuck. There ain't no coconut, it's a giant nut. Nej. But this giant nut is not a nut. It's a cocoa fruit. Yes, vi skal bygge. Skynd dig. Jamen det kan jeg ikke, jeg har ingen penge. Ingen penge? What? Jeg har ikke nok penge No. til at bygge en. Nej, vi dør. De retter. Her name is... Har du hørt den der sang? Nej. Ja, vi dør. Nej. Vi skal bare blive ved med at bygge. Hvordan skal jeg bygge, når jeg ikke har nogen penge? Jeg kommer til at sige det til de andre i chatten. Ja, hvis ikke snart chatten er væk. Hvad mener du? Vi dør. Det er minus 30. Minus 30. Vi har 8. The match. Ja, vi har lost the match. Bare selv at du har. Vi fik en. Jeg trader lige eller random. Så ser vi. Kan vi godt spille noget andet? Kan vi godt. Jeg ser lige om ham har accepted. Jeg ser lige om der er nogen jeg kan skabe ud for. Nå. I'm gonna leave on him. Vi kunne spille Murder Mystery 2. Eller Bed Wars. Eller Pet. Jeg kan ikke så godt lide alle de der Fighting games. Vi kunne spille det her Roblox Titanic. Det har I spillet før, det er lidt træls. Kan vi godt spille det? Det kan jeg selvfølgelig. Men jeg har lidt svært på grund af min homescreen ikke gider load. Så jeg lukker lige Roblox. Åbner det igen. Så burde det virke. Sådan. Roblox Titanic. Kan det vide, om det koster noget at lave en private server? Hvad skal... Nej, yes, kom tilbage. Det er lidt laggy game. Lad os tage... Kom med mig. Jeg ved godt, hvad for en vi kunne tage. Yes. Ja, hvad så? Vi kunne tage... den der second class staircase. Den her? Ja. Hell no! Vi går den her vej. Mamma mia, Tarzan, mamma mia, wow. Hvorfor synger jeg det? Nobody knows. I'm Flying Jack. Skal vi lave om Flying Jack? Ja, du er den, som der holder mig. I'm Flying Jack. We are singing, you bitch. You are doing the opposite of flying. Min far spiller Baldur's Gate. Hvad er det? Er det noget på Roblox?
Nej, ikke en på Roblox. Det er meget værre. Jeg tror vist godt, at seerne på den her video ved, hvad det er. Det er... du ved jo, det rollespil, som min far spiller, ikke? Ja. Der er kommet en spilversion af det. Shit, hvad sker der? Det ved jeg ikke. Jeg har taget min livsvest på for en eller anden. Se det her, Jesse. Hvordan er du kommet op? Hvordan er du kommet op? Det ved jeg ikke. Help me. Help me. Help me. Help me. Help me. Hvor blev du af, Jesse? Jeg sidder lige her. Jeg kan ikke noget. Hvor sidder du? Jeg kan ikke finde dig. Nå, Ja, der sidder du. jeg kan ikke komme op. Du sidder ikke helt. Det Tore, kan vi ikke spille noget andet? Jeg synes ikke det rigtigt det er sjovt. Hvorfor lever du bare? Det er ikke så sjovt. Okay. Har du set, at Paintball 2 er kommet ud? Paintball 2. Ja. Men du det der Big Paintball 2? Ja. Jeg synes ikke, det er så sjovt. Vi kunne spille Natural Disaster Survival. Det er sjovt. Ja, det kan vi godt. Yay! Det er rigtig sjovt. Finder du en server, eller finder jeg en server? Det kan du godt, for jeg har ikke fundet det endnu. Nå. Jeg finder bare den mindste server, som der er. Eller ikke sådan den mindste, sådan... Rimelig. Lad os... en uden Billy i. Den der. Den ser god ud. Der er der nogle noobs i. Ja, det er også altid godt. Der er i hvert fald nogle med noob avatars. Kommer du? Jeg troede, der ikke var nogen Billys. Jeg tog fejl. Eller, ja, er det her egentlig Billy, Jesse? Nej, det er ikke Billy. Det er slet ikke Billy. Nej, jeg gik af. Jeg troede, der var glas. Jeg er i gang med at skubbe ham her af. Jeg vil lige ved at skubbe ham af. Skal vi ikke hjælpes ad med at skubbe ham af? Ja. Nå. Ja, vi skal hjælpes ad. Ja, nå. Ja, jeg får ham til at gøre det. Dernede. Ja, skubber du ham ned? Yes, du fik ham ned. Det er mit underlag. Og nu er han her. Nu. Just like that. Jeg skubber lige hende her, anime girl. Det er ikke anime girl, det er godt sagt. Dø nu. Dø! Nå. The Evils. Jeg skubber lige hende her Gossen af. Jeg skubber ham her, den kæmpe. Jeg faldt lige. Jeg finder lige nogle chips. Det er lidt øvrigt. Sådan, jeg kunne lige nå mine Cheetos. Det er en lille smule torture. Hvad helvede laver han her, den kæmpe bossmand? Asshole. Hvad helvede ligner han jo? Det ved jeg ikke. Han bruger alle hans Robux på at få custom animation. Eller så har han lavet den selv. Skal du vide, hvad det er, det kommer til at være? Skal vi gå til top? Ja, selvfølgelig. Ja, det er alle, der gør det. Også den der fat skrøl. Ja, den er sjov. Jeg tror, jeg er den. Jeg er den. Jeg prøver at se, om jeg kan. Hvilken er det? Cat. Det er... Hvor er han?
Jeg er højst op. Ja, jeg finder lige ham, der er lidt fat squirrel. Nå, han er helt nede. Kom du op? Det gør. Ja. Lige addet en som ven. Jeg er snart op. Helt på top. Nu kan det vide, om jeg får ham, der er fat squirrel som ven. Ja, skal jeg vide. Kan det hvis det er lyn, så... Jeg er oppe på ham her. Jeg er oppe på ham her. Det er vind! Det er vind! Det er vind! Så jeg går ind i. Så er jeg Der er vinden! Der er vinden! Nej, Shit! den Tag den fælde! Nej! Nej, Nej, jeg døde! Jeg blev suffocated. Hvordan du... Jeg blev presset igennem 2 mure. Jo. Nøj. Det er lidt over, at du bare spiser, imens jeg... Det føles lidt som torture. Hvornår stopper det? Ja, det var så ikke så godt. Vent, den der fat squirrel overlevede. Ja, min ven! Er nu min ven, Jeg synes, eller at hvad? Cheetos smager lidt som ostepops. Synes du? Men, ja, de overlevede. What the f... What? Der var en, der hed noget med jeg hader ham allerede. Hvorfor havde du Jeg er subscribet til Pin på YouTube. Okay. Huh. Hende der laver en masse controversial ting. Controversial ting. Hende der cute single. Kender du ikke Nå, det? nej, ikke. Nå, nej, det er ikke den, som jeg er subscribet til. Godt. Cute single er lort. Men ja, så lad os være nederst. Lad os være nederst, ikke? Det ved jeg ikke helt. Au, fuck. Kan vi godt være nederst? Ja, det kan vi godt. Jeg tænker bare at chili den her. Den skader det ikke. Hvis der kommer elektrisk vand, så er det det sidste, vi kommer til at overleve. Eller skal vi ikke lige stå under det her lille halvtag? Hvor? Ja. Hvor? Ja. Jo. Hvorfor er du allerede på halv liv? Det er ting, der falder. Oh shit. Så er det bedre at komme indenfor. Der er ting, der falder. Så er det bedre at gemme sig under staircasen. Oh my god, det er det ene tårn. Det er i gang med at falde. Det falder. Det er lidt antiklimaktisk. Jeg tror vist, at Gud har du fået... Gud, jeg tror vist, at du skal have noget lidt mere fysik. Nogle lidt flere fysiktimer. Ja, det tror jeg også. Hvad er det her? Hvad sker der med den her pind? Nej, Der er en kæmpe kugle. Måske er det en god idé at gemme under det her vandfald. Hvad for et vandfald? Ja, kan du ikke se vandfaldet? Vi gemmer os her. Og så bare hop. Indtil en af os Det er sjovt. Oh my god. Lidt scary. Hvornår stopper det? Han skal vi have. Yay! Syg. Jeg overlevet. Jeg skal have nogle M&M's. Hvad var det? Overlevet hende der Jeg skal lige se... Der var en eller anden, der hed Papaya. Han er fed nok. Det lyder fedt. Fed navn. Ja, papaya. Findes Hvad er ellers papaya? Hvad betyder papaya? Det ved jeg ikke. Det er bare... Det er bare et eller andet... Det er bare en eller anden dansk, som der er taget over Tyskland. Så er det forfærdeligt. Nej. Okay. Tsunami? Jamen, jeg troede ikke lige, det kom så hurtigt. Tsunami? Shit. Ja. Hvad? Nej. Hvad? Hallo?
Kom ind! Nej! Så skal jeg hurtigt op. Jeg skal hurtigt op. Hurtigt op. Jeg er inde. Hurtigt op. Jeg skal hurtigt op. Hurry. Skal vi helt op? Det tænker jeg. Dårlige clouds. Ja. Hvad er det? Hvad stod der? Det ved jeg ikke. Nå, lad os bare se, hvad det er, der kommer til at ske. Måske er det... Jeg ved det ikke helt. Syreregn. Syreregn. Det tror jeg ikke. Det er flooding. Oh my. Nu skal jeg bare til tops. Alle cashene dør. Nej, man kunne komme op på taget. Vi dør, tror jeg. Vi døde. Måske ikke have glitch op på taget. Det er måske også. Vi kan prøve. No! Lille Water. Hvor hende der Nice. Jeg tror vist hun livet. Fist! Ja. Jeg kan ikke lide Yu. Hvis man har Yu i navnet, så kopierer man bare alle YouTubers. Som Yu Cute Single. Den værste YouTuber i verden. Jeg har ikke været Copy, du synes nærmest alting er copy. Og der hvor jeg sagde, at du kopierede den del med... og der hvor jeg sagde, at du kopierede den del i min book creator bog med muldvarperne, der sagde du bare, nej, jeg tog inspiration. Så det skulle da fandme også inspiration. Ja, okay. Det vil nok. Undskyld. Så tager jeg lige et billede. Yes, Okay, blackout. jeg lærer det. Nu er jeg i fængsel. Hvorfor fanden kan jeg ikke se mig selv? Nå, nu er jeg på jumpsuit. Hvorfor Det lyder fanden? som om, der var nogen, der er skid. Ja, det prøvede jeg jo også. Nå nej, så vil det jo ikke sige, så vil det jo sige, skuldbabben. Hey, kan du lige få mig ud af min fængselscelle? Er det en fængselscelle? Ja, hjælp mig. Jeg ved hvor din fængselscelle er. Ja, jeg kan godt se, hvor din fængselscelle er. Hej Esse. Hjælp mig. Jeg kan godt gå ind i... Lad os gå i fængsel sammen. Skal man bare... Man skal bare gå ud sådan her. Mm. Du skal gøre det i first person. Ja. Skynd dig, Jesse. Du kan komme ud af døren. Du kan komme ud af døren. Ja! Jesse. Nu ud af first person. Det er brand. Hvordan skal vi komme ud? Hvad skal vi? Jeg har en god idé. Vi går herop. Nej! Jeg tror, jeg lavede en safe plan. Jeg kom med! Jeg er på led! Nej! Den nej! Har du fået diarré? Det var ikke en joke. Jo, det var. Jeg overlevede! Jeg tænkte bare, det ville være bedre, hvis det blev helt stille. Jeg overlevede! Ja? Jo, på grund af, at jeg hoppede ned, så er jeg stok imellem nogen. Så hoppede jeg ud, og så overlevede jeg det. Kig mig i øjnene, Jesse. Fuck, hvordan er du højere end mig? I don't know. Jesse, jeg skal lige noget. Nå. Jeg er stadig Jesse, lad os komme lige sammen. Ja. Hvor er du, Jesse? Gary. Jesse? Her. Jeg sover så godt. Skal vi Vi tage den her? går ind i den der. Den der. Nå, okay, det kan vi så ikke. Den der. Ja! Så hvis der kommer lyn, så er vi fucked.
Ja, hvis der kommer lyn, så er vi fucked. Basically. Det er lidt som en test, hvis man er på en theme park. Ja. Ja. Det er det. Oh shit, det er en vulkan. Det er en vulkanudbrud. Det er fandme forfærdeligt. Det er ikke så godt noget, at vi er så højt op her. Jeg tror vist, at vi falder af, og der er fall damage. Ja, det er fall damage. Vi kommer af, når vi kommer ned. Vi sidder ned, så jeg tror vist ikke, at vi tager fall damage, og du har virkelig low health. Hvordan fik du det allerede? Jeg ved det ikke. Det Måske skal være en rekord. jeg har safet det for før. Nå, ja, det tror jeg. Der er en, som betaler dansk. Atom. Sådan. Ud. Nå, skal vi ud? Okay. Der er en, der hedder Kabi. Nej! Jeg er blevet ramt af en sten og døde. Nu er mit junksuit af. Nej. Jeg vil have mit junksuit. Dit junksuit. Det er et sjovt navn. Junkfood. Jeg vil have mit junkfood. Det er det, som fede Lotte sagde, når deres far sagde, at hun skulle på en diæte. Og hvis der er nogen der her, som der hedder Lotte, så vil jeg bare sige undskyld. Fordi det er bare en karakter fra Monster University. Ja, har du set den, hvor det er, at de skal ud til en eller anden park? Ja. Ja, og det er... Og hun så væltede stenen. Ja. Og hun eatede en cheeseburger. Ja. Overlevede du? Om hun overlevede? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Ej, Jette. Ja. Kom. Hvorhen er du? Jeg er lige her. Jeg hopper. Nå. Ja. Der er en capybara blandet med en... Jeg ser dårlige skyer, det er nok lyn eller sådan noget. Lad os gå ind i huset. Vi skal se fjernsyn. Ja, der siger fjernsyn. Ja, jeg skal have bedstefar. Nej, jeg skulle have bedstefarstolen. Så sidder jeg bare her. Så går jeg ind i ilden. Ja, gå ind i ilden. Ja. Jeg har lige fundet det bedste hiding spot herinde. Ej, ja. Her. Kom lige. Hvorfor? På grund af... Nå, tak. Man kan brænde ihjel. Nej, det er lyn. Der kom et lyn ned ad skorstenen og dræbte ham. Nej, hvor vildt. Der kom et lyn ned ad skorstenen. No love. Der er en, som der har skrevet i chatten. Peanut butter jelly. Peanut butter jelly. What? Jeg kan ikke access chatten. Så. Jeg sidder bare lige ved siden af min far, der aldrig var der. Så din far hedder Eldo Mama Rakas. Nej, jeg laver sgu da bare sjov. Han er... Din far I love hash browns. Eller Anna Montana Kø. Nej. Nej, du nåede ikke at se din fars navn, fordi... Han lige went to get milk. Fordi han lige gamede. Det er ligesom et spil at være far. Hvad? Det er ligesom et spil at være far. Ja. Jeg tror, vi overlever. Lad os prøve at se, om jeg bliver ramt af et lyn i skorstenen. Som ham der en unlucky player gjorde. Ja. Vi vandt. Jeg overlever. Ikke så surprising. Yeah. Next snail serveren overlevede dog kun 2 dage. Og hvem var det? Okay. Hvem er ham der? Sisi. Ja, Sisi.
What the hell? Yes, easy. Ah, jeg dør. What the? Mod What? headquarters. Vi tog glitchet på mappet? What the hell? Roblox HQ. Ja, så. Ja, så. Ja. Skal vi gå ind? Eller Lad os nej, gå- lad os gå lad ind os i gå det. Lad os til- gå ind i det andet tårn. Ej, kom. Thor, kom. Lad os gå ind i det andet tårn. Ej, lad os gå til bunds. Og bruge Til nogle bunds? computere. Det kan man også i det andet tårn. Jeg vil hellere være i det andet tårn. Okay, så går vi over i det andet tøj. Hurtigt. Fordi det er det tårn, som der falder, og det plejer at være sjovt. Ja. Hvad hvis det er det andet den her gang? Det her er min computer. Okay. Jeg bruger lige mus. Så sidder jeg og gamer Fortnite. Og Download. og står... Jeg downloader hacks! Kan du lige lade være med det der? Kan du ikke det? Ah! Det Åh, shit! Vi skal op! Vi skal op! Vi skal op! Op! Jeg kan ikke på grund af first. No. Jeg er sgu følelsesløs. Ej, seriøst. Nu miaver min hunden. Jeg lukker lige vinduet for Henriette har kunder, og de kan høre mig hele dagen. Ja. Ej, nu Nej! vælger det. Shit! Shit! Oh! Ej! Var der nogen, der overlevede? Så godt. Der var en, der overlevede. Der var lidt lige kun en, der overlevede. Han er nok en eller anden pay-to-win princess, eller like. Hvordan kan han overleve det der? Nu har jeg fundet hende der Jess. Hvordan? What the hell? Hun er helt sort. Vi har fundet 2 mennesker, der er helt grå. Og nu har vi fundet et menneske, der er sort. Kan det blive værre? Men der tog en ups. Nå, det burde blive en relationship. Gå over til den der coworkers. Ja, jeg står sammen med den her gigachat-mand og en fucking lille child og en mand, der står på skateboard og en eller anden anime girl og en til. Og så står jeg med waifu kid. Det er det værste matchup. Du er i gang med at ordre pølser, ikke? Ja. Så hjælper jeg lige ham her i køkkenet. Jeg har skrevet, I want hot dog. Jeg er i gang med at lave hotdoggen. Here you go, fulde mand. Væk med dig. Du skal sige det i du skal sige OK, og så skal du begynde at lave hotdog, okay? Jamen, jeg kan ikke sige OK. Desværre. Jo, du skal bare trykke på skråstreg. Skråstreg. Jeg kan ikke komme ind i chatten. No. Det er mega øv. Du laver lige hotdoggen her. Oh, shh. Vi skal ud. Hvad skal... Vi Hvordan, skal herop. Nej, er det lava, der rejser? Nej, det er noget, der brænder. Jo, det er lava. Så er vi bare uheldige, hvis det falder. Ja, det tror jeg, det gør. Jeg tror, vi skal hen til kanten. Det er der, hvor jeg løber hen. Og der tror jeg, der er ingenting til at brænde. For det er brænding. Alting brænder, tror jeg. Så hvis man bare står herude ved kanten, så gør man ikke. Der er en eller anden, der hedder et eller andet. Yay, vi vandt. Yay, ikke så exciting. Og vores navn står lige ved siden af hinanden. Mm-hmm. Der er en eller anden, der... Kasper Pro Gamer. Coco. Ja, det er ikke mig, der er den her kom. Eller, Der er det en, er der har mig. et video til Coco-skin. Der er en, Må der jeg har Coco-nut-skin. I'm not a boy.
Ja. I'm Jeg not a girl. I'm a skal have en... Jeg skal have tanken. Coco Jeg skal- hende. Jeg skal have helikopteren. Ja, jeg... Okay. Nå, kan man køre tank? Man kan køre tank. Nå, det er min tank. Min tank. Min tank. Er det spændende? Ja! Jeg kører tanken. Ja! 3 tanks. 3 akrobater. Eller 4. Ah! Jeg er inde i tanken, så no worries der. Jeg har min tank, så der er ingenting, der kan gå galt. Når jeg har min tank, så er der ingenting, der kan gå galt. Når jeg er på arbejdspladsen, så er der ingenting. Hvad? Nu har du brugt din tid. Jeg spiller som en tur. Yes, sir. Jeg har givet dig mere. Oh shit, vi skal ud. Vi skal ud. Yes, sir. Yes, sir. Du havde indtil 40. Kan du se, hvad den er nu? Du har fået 50 minutter. Der har du. Du har fået 50 minutter. Hvad har du fået? Nå, du kan godt det. Yes, du har fået 50 minutter. Aha. Og Jette, du får et minut. Cap. Jeg spiller sammen med Thor. Nå, Thor, jeg er nødt til Du lige... må gerne spille på din telefon. Du må gerne spille i telefon, Jette. Nej, men... Vi kunne spille Stumble Guys. Ja, det kunne vi. Så ringer jeg lige. Så stopper jeg lige videoen, okay? Ja. Så farvel alle sammen. Tak fordi at I så med. Hvorfor gider min screen recorder ikke åben? Sådan. Her. Så ringer jeg lige til dig, for så er vi nødt til... Vi er nødt til at lukke opkald. Jeg skal... What? Seriøst? Hvad sker der med min mus? Min mus! Vi lukker lige opkaldet, for så ringer jeg til dig, og så kan vi spille Stumble. Er det okay? Ja, jeg skal bare lige... Tak fordi at I så med. Husk at like og subscribe. Kun hvis I vil. Ja, vi ses! Vi ses. Ses.